Hej alle sammen, og velkommen tilbage i dag. I dag, så skal jeg lige vise jer, hvordan man laver en undervandisk jord. Nej, hule eller en hus på en slags art. Så ja, om lidt er vi derinde. Måske skal skifte mit tøj, måske. Lad os lige se en med her til store. Dem der, lad mig lige se. Kun én ting, jeg vil bare lige se dem. What? Minutes, alle sammen. Før vi egentlig helt går ind i den. Jeg så har noget andet til lige vise jer. Det der, det er nogle nye ting. For hvis man går herind, og man, hvis man har Minecraft allerede. Så hvis man, jeg viser det bare lige med hende her, for hun er her meget flot, men nej, jeg skal have en, som kan godt være sådan noget, som noget, som noget, som noget, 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 som hun kan have ud af verden. Okay, jeg har en idé. Hvis jeg finder en ting, som gør, så min hjerne siger, ej, det vil jeg gerne have. Eller hvis det ikke. Ja. Den der, hvis I får den, så er den meget noob. Den der? Nej. Så tager jeg ikke helt. Der er i hvert fald så mange tøj der, som man kan vælge imellem. Så hvis I vil finde noget flot tøj, så kan I vælge imellem det. Så ja. Jeg tror nok, at hun er noget. Måske skal jeg bruge nogle af dem der. Eller måske faktisk ikke. Jeg vil ikke være helt sort. Den her ser faktisk meget flot ud. Først og fremmest, på grund af at den har jo ingenting at gøre noget. Så jeg har lige det her tøj herfra. Så prøver jeg den her. Men øjnene, det bliver sådan en her slags farve. Ja. Som er lidt fordi noget hvid, sådan noget sort. Nej, jeg synes jeg omvendt. Den her bliver til, så må jeg gøre sådan her. Vent lige lidt. Nej, jeg har en idé. Jeg har en forsikringsløse. Thank you.
Ja, sådär. Då ska du få den här hon. Kolla ju hon har Penelope. Ni är din. Ni är en grej. Eller bra. Ah, whatever. Den är så lite ska bara lite svamp, det ser inte så coolt. Men du ska inte gå in på sociala medier. Om du ska bryta så måste du göra det. Ring inte, jag vill inte ha det. Men varför sa du inte att jag har med? Men du slår mig. Nej, jag gör det här säkert. Den här kan bara inte bryta dig för dig. Varför då? Varför pratar vi om honom hela tiden? Varför pratar vi inte om dig och ditt liv, Mika? Jag har inget. Nej, men nu blir jag ju riktigt förbannad. Vadå har inget liv? Du är ung, du är snygg, du är begåvad, du är kreativ, du har ett jobb, du tjänar pengar, har du inga vänner? Hör av dig till vänner, fixa en resa. Men åk iväg ja. Härifrån. Ja. Hur kan du ha pengar med Henry? Hallå Nika, de är ju sjukskydda. Han. Vem? Han måste jag ha med lyfta den andra. Han får inte lära sig. Nej, fast det gjorde jag. Det kan ju inte vara någon av dem. Nej. Vad då om du vill? Men du, jag får ta och testa dig fortfarande. Nej. Eller lite lite. Nej. Verkligen inte. Det är en slags sock, okej? Okay? Alltså, jag tänkte på det här. Din märklig sock som har lavet. Mamma tänkte på det. Jag brukar inte se märklig. Det är lika, okej? Alltså, men det var typ när han ville och det var liksom aldrig. Men vad var det? Men i natt. Men så går jag ut till henne för det plötsligt så gick det något galt. Det måste vi göra mycket. Jag kan inte. Men jag kan inte. Alltså det känns som att jag vet inte hur man gör längre. Jag har en god idé. Det är som att jag inte vill att jag vill. Jag vill gå det jag ödelägger den. Men. Men så. Det är för att du får se lite mer än jag. Jo men jag tror bara att du behöver bli till lätt. Alltså. Skitsamma om du är sugen eller inte. Vad gör det? Alltså beta av det typ. Du behöver bara liksom ligga med någon. Efter det så kommer det finnas ett hav av möjligheter. Beta bara av det. Liksom min slags coding. Det är lite nervigt. Jag tycker att jag kanske stannar hemma. Men nej. Hon har typ jättedagar. Så länge. Nej, Lima. Jag går på en slik den. Nej, på riktigt. För det blev helt förkert till sist. Vad är det? Jag kan inte göra något som jag ska vara förkert till. Jag kan inte göra något som jag ska vara förkert till. Jag kan inte göra något som man kan göra. Så jag visar upp till. Nej, kolla. Du är skitfin. Du
jag ser ut som en av mina konstiga. Nej. Men han så jag har hur mycket grejer som helst. Jag kan kolla min väska också. Ska det in i Minecraft för att visa? Som nu nå Minecraft. Samma. Så hvor nok jeg kan vise jer nu, hvis hun ikke bliver ved med at smide mig ud. Jeg vil ikke have den der, den som er. Skal du have en igen fra den her og have en anden endnu? Den her. Og hvis I drenger, så ikke kig. Åh, du skulle godt have det. Jeg med sig. Okay, så går jeg her en ny værtum her. Jeg skal lige se noget meget sejt, så jeg er nødt til at gøre det her. Ikke flød. Venner er venner. Kun venner, kun inviterer. Jeg vil sige bare vinder og vinder, for så kan alle spille den ind. Hvis I ser på den her, så kan I finde ud af, hvor jeg bygger det henne. Okay. Men start med spawn der, eller der. En af de der svampe, så flyver jeg den her vej af. Så tror jeg nok, at følge den her. Nogle gange til at køre lidt hurtigt. Og ikke tænke med det der som er i baggrunden. Virkelig bare lige meget. Så ja, hvis det er noget enkelt, så skal I bare lade være med at høre det. Hvis I kan godt finde ud af med det. Ja. Jeg ved, hvor jeg skal bygge det henne. Lige her. Hvis I kan finde sådan en der ting der, og sådan en der ting der.
Jeg havde de her som piger. De gjorde nemlig ikke dø. Nu er de. Hvis du finder sådan en der, så er det sådan 9. Her. Først og fremmest, så har jeg den her blok her, for ja, så er den her, der. Der var den blok der. Nej. Ikke helt den blok. Den her nye slags blok der. Det vil jeg bruge. Ja, så er der nogle forskellige dør, som har været der meget længe. Jeg tror, at det er der. Jeg synes bare, den er blot. Først og fremmest, så begynder jeg bare lige bygge, hvor de skal være. Og alle dange skal åbne ind til toilettet, så de kan få... Okay, ja. Det er mig, det er ikke. Men tager til Jylland nu, han kommer først på mandag. Han kommer først på mandag. Og tager han? Søndag, ja. På søndag? Og på søndag? Okay. Ses. Søndag. Hvad sagde du? Kan du have en rigtig god tid? Ja, det er det. Ciao. Det er okay, hvis I finder nogle fisk, men ikke fang dem. For så skal jeg sådan, I kan noget som helst. For gider jeg ikke, at I fang dem. Ja, så alt for nødt. Det siger jeg altså lige, men det vil jeg synes, det er. Så ved I egentlig, at du har regnet med den ene. Og vi synes, ha? Hvorfor synes du, det er okay? Hvor er det, jeg liker? Men jeg kan sagtens bare lige bygge den hurtigt op igen. Det er sådan lidt. Det er så nemt som en gang.
Okay, hvis I synes alt så at det skal være noget andet, så at det skal ikke være først der, at det kommer i vandet. Så gør jeg sådan her. Din familie ikke skad dem. Så vil jeg kalde jer mortre. De er altså alt for nu i 2000, når man er nødt til at dræbe dem. Selvom de giver mad. Fordi så er de altså stadig alt for nu i 2000. Jeg har ikke tænkt på, at... Men hvorfor er det en dårlig lys deroppe? Jeg kan få en sekund at se.
Nu blir det mer kult. Just like spell. Let me go get that. Godt være, hvis en af jer hedder Ronja, jeg havde sagt til jer, at jeg havde lavet den, men så når jeg gik ind, så fandt jeg ud af, at jeg havde ikke her, og den var der ikke mere. Det blev jeg virkelig ked af. Og så betød det nemlig, at jeg havde løjet over for jer. Nå. Jeg gider bare se, at de får mine venner. Så jeg hedder ikke. Jeg lige har for mine venner. Det var ikke knart. Okay, lige. Her så kan jeg godt lige udvide. Yes.
Mm, it's just a speed he has to so map it. Yeah, I can quick paint corn. No, it's just a good button. So yeah. No, that's cool. I can go deep. You know, in first I can go deep. And was shipping. And eat cream and some hard fruit. You can have fruit, eat the figure. Okay, so go by hand. So check on counting. Where do babies come from? Why is the sky blue? Who fucking put him up here? Like it's done it has a hundred. Your mazon or the most brother, you know. But I'm the electricity baby. We go to me and like Mesa. What makes the wind blow? Well, they can't. That has a lot of water. But well, they're so warm. What is climate change? And how can we help make a difference? Okay. This is really pretty. Are you happy in the
men det tager mange dage. Jeg skal ikke lave en anden klip, så er jeg næsten sådan helt færdig. Men det var alt for i dag alle sammen. Men jeg håber nok, at I var glade. Og vi ses næste gang. Farvel.